Men de brøler altså, det er svært. Vi tager en top. Hey, der råber man. Der er skydestop. Der kommer den ned. Ej, nu kan I kraft ikke glemme, så ryger lort i jorden. Lad os så få det er også du. Hallo, du må skyde, mand. Du kan ikke gå hjem nu. Kom herind. Nej, jeg skal ikke mere krudt i. Kom herind over broen. Prøv at høre. Lige om lidt. Prøv at høre. Der er kanonslag herinde. Jo. Det kan nok, ja. Ja, hør her. Der er kanonslag hernede. Kom nu hernede. Så klar. Vi er klar.